en lille bacho. Holy shit, gutter! Er I klar? Er det ikke pænt? Ja, i hvert fald. God damn! Okay! Ja! Bobba! Så kører vi en lille Let's Do This. Shit, nigga! Okay! Ja, de er fucking fede, mand. Hey. Okay! Bumba! Okay! Ej, det var meget fedt. Der kommer noget mere nu. Nej, den er færdig, For satan, gutter. Er vi klar til lille skycover her, eller hvad? Nå, så stil dig lige på den her side. Bare så der ikke... Det kan være, den tænder med det samme, nemlig. Så stil dig herovre på den her side. Men jeg skal stadig bruge noget lys, mig. Okay! Skycover, baby! Hvorfor løber I? Hvorfor skal I slappe nu af? Okay! Okay! Bumba! Hey! Okay. Ja, men godt, bro, den er ikke helt derovre, mand. Okay. Jesus Christ, man.